Er du klar? Hej, Rasmus. Vi ses den 26. maj. Godmorgen, Rasmus. Klokken 26. Men jeg vil bare sige, jeg kommer. I know it's 5 in the morning. Du kan løbe lidt først, så skal jeg nok komme. 26. Vi ses. Hej hej. Hej Rasmus, vi ses 26. maj. Jeg vil også godt komme til din firmelse. Ja. Hej, Rasmus. Jeg er også kommet til din firmelse. Take the feel down. Unify us, make us feel proud. In the streets our heads are lifting. As we lose our inhibition. Hej Rasmus. Vi ses den 26. Maj! Jo! Ej, nu lurer! Super! Ej, ej.